Niels, vi ender med at tabe i noget, der kan lige en sidste minut. Hvad har du sagt til drengene derinde? Jamen, at vi er skuffede og ærgerlige over den måde, det foregik på, fordi når vi er så langt hen i kampen, så skal vi sikre os, at vi kører det ene point med hjem. Vi vil gerne have vundet, men det havde vi ikke kvaliteten til i dag. Vi var heldige med, at vi stadigvæk havde et point langt ind i overtiden. Så får vi et hjørnespark, og der skal vi selvfølgelig satse. Men der er jo ikke noget, der er forkert i det. Det, der er forkert, det er det, der sker efterfølgende, hvor vi laver en forkert, altså tager en forkert beslutning selvfølgelig. Det skulle vi ikke have gjort. Hvad har du sagt til fælder ind i omklædningen? Det er der faktisk, det er der rigtig mange, der har spurgt mig om, både på tv og ved de skrivende journalister. Og sandheden er, at jeg har ikke sagt noget til fælder, fordi jeg evaluerer aldrig individuelt med spillerne ind i omklædningsrummet lige efter en kamp. Det gemmer vi til dagen efter. Fælder tog selv ordet og undskyldte for det, han havde lavet, fordi han kunne godt se, at det var noget skidt. Men fælder skal jo ikke have hele skylden for det her. Altså, vi er, som jeg siger, heldige ved at have 0-0, da vi går ind i overtiden. Derfor er det selvfølgelig ærgerligt alligevel. Men vi må kigge fremad. Vi må tage den kamp på søndag, og så må vi så få vinde den. Ja, hvordan synes du, det her det så stiller jer nu, inden de sidste to kampe? Jo, men altså dybest set stiller det os jo ikke ringere, end det gjorde før kampen i dag. Altså, vi har stadigvæk 4 point, og vi har en bedre målscore ned til stregen. Så det, vi ikke fik ud af kampen i dag, det var at gøre det endnu bedre. Men vi er jo ikke blevet stille ringere. Vi har stadigvæk alt i vores egne hænder, og det skal vi gå ud og sørge for at udnytte og gøre færdigt på søndag. Og til sidst, du råber meget i løbet af sådan en kamp. Du er også nede at ligge i dag. Du nøjes med at tro en vandflaske. Hvordan oplever du egentlig taget sådan en kamp her? Jamen altså, frustrerende, når tingene ikke lykkes for os. Selvfølgelig, og selvfølgelig også sådan nervepirrende, når tingene de spidser til. Men jeg prøver at bidrage så godt jeg kan og guide spillerne så godt som jeg overhovedet kan. Mange tak.